Hej, mit navn er Thomas Øslund. Jeg er viceskoleleder på Grejsdal Skole i Vejle, og jeg vil lige hurtigt prøve at vise jer noget om, hvordan man kan dele filer mellem elever og lærere via iPads. Som I kan se her i bunden, så er der en række links, og det er selvfølgelig, hvis I ikke er første gang I ser videoen, så kan I springe, som I har lyst til det. Til den her præsentation, der vil jeg bruge to apps. Jeg vil bruge Shobi, som er gratis, og Book Creator, som koster 32. Men det eneste, som reelt har funktion lige her, det er Shobi. Book Creator er kun for lige at vise en af eksemplerne. Men lad os springe ud i det. Og så forklarer jeg undervejs, hvorfor det her det er så godt. Shobi er som sagt et værktøj, hvor man kan dele afleveringer og andre materialer fra elever og til læreren. Og man kan sådan sign up, eller man kan lave en bruger gratis. Man kan lave en lærerbruger, hvor man kan skrive navn og e-mail og password. Og endnu vigtigere, man kan lave en elevbruger. Og helt nede i indskolingen, der er det her en god måde at gøre det på, for selvfølgelig er det engelsk. Men det er forholdsvis let at forklare det der med fornavn og efternavn, og så brugernavn og password. Og brugernavn, der kunne man jo forestille sig, at UNIC-login, brugernavn og kode kunne være godt. Og så læg mærke til, at e-mailen er optional. Så det vil sige, at man behøver faktisk ikke at skrive en e-mail op. Men hvis, hvad det hedder, man kommer fra Vejle Kommune af, så kunne det jo være, hvad det hedder, en bruger eller en fordel at skrive ens Google Apps e-mailadresse. Men det er jo noget, man selv vurderer. Til de små klasser kan man som sagt bare undlade at lave en e-mailadresse til det. Men jeg har selvfølgelig allerede lavet en bruger, og lad os springe ud i det. Vi forestiller os, at jeg er lærer, så nu logger jeg ind. Jeg vil rigtig gerne have mine elever til at aflevere nogle af deres dansk opgaver i til iPad'en. De har alle sammen iPads, men jeg har lidt svært ved via for eksempel Google Drive og få de rigtige mapper og de rigtige filer osv. Så jeg laver en klasse hernede i bunden, trykker på plus, og så siger jeg for eksempel, jamen jeg har 3. A i dansk. Og den kode, der står dernede i bunden, det er så den, som eleverne skal bruge for at kunne blive medlemmer af min klasse her. Ikke noget med, at jeg skal skrive deres navn op, eller noget som helst. Nej, de skriver den 5-cifrede kode, og så er de medlemmer af klassen. Jeg gemmer så min klasse her, og så kan du se, så står det her, klassekoden står en gang til. Men jeg vil gerne lige oprette en assignment, altså en opgave. Og der trykker jeg ned på plusset i bunden igen, og siger, jamen den opgave, det er U23. Der har vi noget om grammatik for eksempel. Kan jeg så ikke huske, om det er forkert stavet, men det bærer over med mig, jeg er matematiklærer. Men hvad det hedder... Ja, skide være med det. Jeg siger så, at den opgave, den skal så afleveres senest den 17. juni. Kl. 16. Så har jeg oprettet assignmenten, og når jeg så går ind under den, så kan I se, at den er tom. Der er dog den her, der shared folder i toppen, og det hvis jeg som lærer gerne vil have, at dele nogle filer til alle eleverne. Fordi det, som jo er smart med det her, det er, at eleverne har hver deres mappe, og de kan ikke se hinandens mapper. Det er kun mig som lærer, der kan se alles mapper. Men hvis jeg gerne vil have, at der er en fil, som skal deles på tværs af alle elevernes mapper, så går jeg op og trykker på plusset oppe i hjørnet heroppe, og så kan jeg add en tekst nu. Nu vil jeg prøve at være sådan en rigtig multimodal, eller hvad man nu skal kalde det, og indtaste noget tale i stedet for noget tekst, fordi jeg har nogle meget ordblinde i klassen, og det her det er nok
lidt mere intuitivt for dem. Så jeg siger lidt her, yes. Som opgave her, der skal I indsætte alle jeres grammatikøvelser, og I skal bruge Book Creator til at gøre det på. Sådan. Det saver jeg så, og så bliver den uploadet. Nu har jeg så gjort det ligesom klar til eleverne. Vi har selvfølgelig introduceret appet på forhånd og så videre. Nu går jeg så ud og logger ud af min bruger her, fordi nu vil jeg logge ind med min elevbruger. Og der skriver jeg brugernavnet, som jeg har lavet. For eksempel så jeg unilogin, logger ind. Og så kan du se, at jeg har en klasse her, som jeg i forvejen har meldt mig til. Men jeg kunne faktisk rigtig godt tænke mig at melde mig på den der 3. klasses dansk. Jeg skriver så den 5-cifrede kode hernede. AZDDD, og så er den heroppe. Og jeg går så ind i den, og ind i den igen, og så kan jeg se, voila, voice noten er her. Jeg kan afspille den. Og nu er jeg så logget ind som min elevbruger. Nu vil jeg så vise, hvordan jeg som elev kan dele med læreren. Jeg går ud af Shopee og ind i Book Creator. Jeg har så brugt noget tid nu på at lave min lille bog her i Book Creator omkring mine grammatikøvelser. Og det vil jeg så gerne dele med Shopee. Og det gør jeg simpelthen bare med at gå ned i bunden her på det på det universelle Apple logo for eksport. Open i Shopee. Og så kan du se her, at oppe i toppen, så står der 3. af dansk, U23 grammatik. Hvis jeg så er i tvivl om det er den rigtige, så kan jeg gå tilbage, og så kunne jeg se, hvis der var andre assignments, så kunne jeg trykke på dem i stedet for. Men jeg er det rigtige sted, så siger jeg add file. Det tager lidt tid, det er en større en. Det var en af de bøger, vi havde på Apple Leadership Tour, hvor jeg faktisk også har lært det her. Så det jeg kan simpelthen ikke huske, hvad han hed, ham der har lavet det, men det var en fantastisk at få det her på app vist. Men nu kan du så se, at i min assignment, der har jeg så afleveret nu. Så det ser rigtig godt ud. Jeg går så tilbage og lige logger ud, og så vil jeg prøve at vise, hvordan det ser ud som lærer. Jeg har så 3. af dansk. Og du kan se, at der var en assigned, og jeg kan også se, at der er en fil mere, end der var tidligere derinde. Og nu kan jeg så også se, at Thomas Østerlund, han faktisk er oprettet på den her. Jeg går ind under hans mappe, og så kan jeg se hans Nationalmuseet Guldhornene. Men det var alt for denne gang. Tusind tak, fordi I kiggede med. Og et eksempel kunne også være, at man i stedet for at kunne bruge shared folder til de der fælles beskeder, det var jo også, at man kunne tage alle iBooksene, combine dem i Book Creator, fjerne de sider, man ikke vil, og så lave en portefølje over forløbet, som kunne sendes ud til forældre via PDF, eller som eleverne kunne få, så de kunne se hinandens, og måske endda vurdere hinandens arbejder. Jeg skal lige sige, at til det her eksperiment, der brugte Book Creator version 2.6.0 og Shopee version 1.0.9. Ha' en rigtig god dag, og tak fordi I kiggede med.